Hej Jens. Hej. Velkommen til. Tak skal du have. Er det her, man kan tale med hele verden? Jamen, det er det da, sådan cirka. Må jeg prøve at komme med ind? Vær så god. Tak skal du have. Ja, jeg kommer sådan lidt langvejs fra, så jeg har taget mine stave med. Yes. Så går det lidt nemmere. Og det herinde er så her, hvor det foregår. Okay. Ej, en masse udstyr. Goddag. Nej, kom ind for og smid stavene. Jo, tak skal du have. Hvem har vi her? Og her har vi så Niels Bo, også kaldet OZ1 Echo Tango Alpha ETA. Det er lidt nemmere navn. Ja, det er så det unikke kaldsignal, alle radioamatører i Danmark får tildelt af Telestyrelsen. Okay. Må vi prøve at se, hvordan det virker, det her udstyr? Vi kan da prøve at kigge. Niels Bo, er der kontakt? Ja, nu er der kontakt. Vil du ikke lige prøve at sige til ham, hvad er det bedste ved julen? Okay, I7KOE7HAM. Okay, thank you, my friend. I have a question for you here at Christmas time. Could you please tell me what is the best thing about Christmas you think in your country, my friend? Og mens vi venter på svar, forlader vi radioamatørerne for en stund. Vi skal nemlig besøge Odd Fellow Lotion, som for 14 år i træk arrangerer Ensommes Jul. Han er bestemt ikke lige den, de fleste forventer, holder jul sammen med de ensomme på Odd Fellow-gården. Men for 4 år siden opstod behovet, og så var løsningen klar. I 2000 blev jeg medlem af Odd Fellow Lotion i Køge. Og i 2002 så havde jeg ikke noget at tage mig til sådan en juleaften. Og så valgte jeg at tage herned for at se, hvad det var for et arrangement. Og om der var noget, jeg kunne hjælpe til med, eller være her som gæst. Og så er jeg kommet her lige siden. Flere og flere ensomme ældre, damer, herrer og handicappede kommer til arrangementet. Sidste år var der 32 gæster. I år er der allerede nu tilmeldt 35, og mange flere kommer til. Der sidder rigtig mange enlige hjemme en juleaften. Mange ensomme sidder derude, hvor børnene ikke tager sig af dem. Så vi vil gerne gøre en ekstra indsats for, at de skal få en rigtig god oplevelse. Nu har jeg så været med nogle år, og så også været med til at hjælpe hernede. Jeg kan godt se, at indimellem så kommer de sådan lidt ydmyge ind ad døren, men det tager hurtigt af, og så er alle ens, og så hygger vi os sammen i nogle timer. Så det synes jeg går rigtig godt. Det er en dejlig oplevelse, juleaften, at give noget til andre, og være med til at se, at mennesker bliver glade, og det er i god Odd Fellow-ånd at prøve at gøre noget for andre også. Det er 10 frivillige Odd Fellow-logen, der står bag arrangementet, og for Lone Christoffersen handler det om noget ganske særligt. Det er en stor glæde for mig at kunne gøre noget for andre mennesker, fordi man selv har det godt, kan man godt give det lidt ud til andre også. I 2002 var jeg så heldig, at der var en pige hernede, som var her sammen med sin veninde. De havde heller ikke noget sted at holde juleaften, og Susanne var så med året efter sammen med mig, og var her også at hjælpe til. Og i 2004 der fridede jeg til hende, og så er vi så blevet gift og bor sammen i dag. Så man kan sige, at jeg har fået en ekstra lille gave af at være med hernede. Jamen okay, Ole, han sagde jo sådan her, at han synes, at julen er fantastisk dejlig, og det er skønt at være sammen med sine venner og sine radiovenner, når vi snakker sammen på radioen. Og det er sådan, det skal være jo. Sådan er julen. Nå, men okay. Men det, jeg ikke forstår, Jens, hvorfor kommunikere på den her måde, når man har internet? Ja, det er fordi, det giver nogle andre aspekter. Og et af de mest fascinerende, det er, hvis I har kigget udenfor, så ser I, der står sådan en enkelt lille forkølet pind et sted, og hænger en snor et eller andet sted. Og ved hjælp af elnettet, så kan du faktisk komme i kontakt med hele verden ganske enkelt og nemt på denne her måde ved at bruge en radio.
Og det koster ikke nogen bredbåndsopkobling eller noget som helst. Som sagt, det eneste du bruger af penge på det, det er strømmen til det, og så eventuelt det materiel du køber selvfølgelig. Jamen Jens, det har været rigtig hyggeligt at besøge jer, og jeg er faktisk kommet i lidt bedre julestemning. Det hjalp med ham fra Italien. Okay. Så det var rigtig hyggeligt. Jens, jeg kom til at tænke på, hvis du får kontakt til nogen ude i verden, som mangler sådan nogle vandrestave, så har jeg nogen billigt til salg. Okay. Men tak for nu. Jamen selv tak. Godt. Hej. Hej.